Vi skal lave squat og pres, og i dag er en let dag. Det betyder, at vi laver 3 og 2 og 1. Og så tænker vi når igennem 2 runder. Ja. Fordi det kan vi. Så det er noget med at tage sin kettlebell op, og virkelig sådan, prøv at lege lidt med, at når du har den der, så det ikke er bare sådan, at du holder den passivt, men at du forsøger sådan at crush den lidt. Mm. Og så får man lige samlet sine albuer ind til kroppen, og så mærker man sin armhule, og man mærker sin ryg, og så går man i gang. Yes, så sætter du dig langsomt ned, og så tramper op. Sådan der. Og hiver albuerne langsomt ned til ribbenene. Og så spreder ballerne på vej tilbage, fold i hoften og fold her i knæet. Sådan der, bruger kraften til at komme op. Kontrolleret ned, sådan at mave mod lår, baglår mod læg, med i sammen. Boom. Sådan der, så langsomt, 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 tænk dig lang. Sådan, og så tager du en lille pause. I pausen skal du faktisk ikke lave så meget andet end bare stå. Mm. Og så skal vi arbejde med fornemmelsen af en lang ryg. Så forestil dig, at du får sådan en lille lod ned på halebenet. Mm-hmm. Og vi gør det lige med siden til, for jeg kan faktisk se, at der sker noget med holdningen. Så selvom man ikke rigtig laver noget, så sker der noget alligevel. Så forestil dig, at du får en lille kettlebell, der hænger ned på halebenet. Mm-hmm. Og den trækker lidt ned i den her ende af din lænd. Og det skaber bare sådan en dejlig aflastning. Og så bliver du længere igennem hver eneste rygvivel her. Masser af plads mellem rygvivlerne. Og så er der en lille sugekop, der lige trækker lidt op i dig her. Så du bliver lidt længere. Og skuldrene, de er bare nede. Sådan der. Armene bliver længere ned mod hælene. Så armene bliver længere og længere. Og så tænker du, at du slår rødderne ned i underlaget med benene. Og bliver længere gennem knæene. Gennem anklerne, gennem knæene og gennem hofterne. Mm. Og kan du mærke, der sker sådan lidt tension i kernen? Ja, ja, kan jeg godt. Så nu løber vi 2 gentagelser, og der skal du forsøge at holde den lange ryg. Mm-hmm. Mm. Værsgo. Eller man sådan laver landet. Så den lange ryg, lille lår ned på halebenet. Sådan sætter du dig ned. Yes. Og så skruer du benene i gulvet. Sådan der, presser op. Lang ryg. Sugekop. Spred ballerne. Fold sammen, fold sammen, fold sammen. Mas. Appelsiner med haserne. Tramp. Boom. Sådan. Hiv kettlebellen ned. Og en pause. Okay. Og så laver vi en gentagelse mere lige om et øjeblik. Mm-hmm. Men det man kan se, det er faktisk, at vi prøver at tage kettlebellen op på en anden måde, bare for afvekslings skyld nogle gange, så kan man synes, at det er for meget nu at holde den sådan her. Så prøv at tage den ved hornene, og så med bunden opad, og så se, hvordan det ændrer grebet. Ja. Mm-hmm. Sådan der. Sådan her. Lige præcis. Og så laver vi en til. Lang ryg. Langsomt ned. Sæt det helt tilbage sådan der, og så tramp. Ja. Sådan der, ribbenene ned. Nå, langsomt ned. Derop. Og langsomt ned. Yes. Og så hiver du ligesom det her ned af. Langsomt, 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 langsomt ned til siderne. Sådan. Og så holder du en pause igen. Aha. Okay. Her, der kan vi ligesom gå en lille smule ned ad benene. Og så skal du sådan forsøge at tegne små cirkler med dit haleben. Så hvis du nu forestiller dig, at dit haleben blev forlænget med en blyant, så skulle du forsøge at tegne en cirkel, som var meget, meget lige og flot nede på gulvet. Oh. Med den lange blyant fra dit haleben. Og så kører vi bare et rundt af den ene vej, et rundt af den anden vej. Og hvad er det godt for? Jamen det går ind og faktisk hjælper dig med at styre dit haleben bedre, og så bliver det nemmere for dig at holde din bækkenbund aktiv, når det er, du træner, uden at du skal hele tiden tænke på at spænde. Mm-hmm. Og i virkeligheden, så kan du nu laver vi 3 gentagelser mere, vi får din bækkenbund med på vejen. Så når du ligesom er her, så er din bækkenbund faktisk under stræk. Mm. Og det er fint nok, så skal den sådan holde igen. Og det hjælper du den med ved netop at sådan trække vejret ind og holde vejret her. Og når du kommer op, så må du gerne forsøge, at navlen og numsehullet forsøger at mødes. Ja. Og den snor må gerne blive lidt længere, når du kommer ned igen. Jeg skal nok tælle dig igennem det. 3 gentagelser mere. Mm-hmm. Okay. Så frem med knæene, fold i hofterne. Ja, så du maser ligesom citroner her i haserne. Sådan der. Og så når du kommer op, så tænker du numsehuller. Og navlen forsøger at mødes på indersiden. Og hiver armene langsomt ned. Og så på vej tilbage spreder du ballerne. Og halebenet tænker op, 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 op her. Tramp. Lyne op her. Spænde ballerne. Yes. Og en sidste gentagelse. Mm-hmm.
spredballerne, fold sammen, op med brystet og tramp. Boom. Sådan der. Rig benene ned. Sådan. Yes. Og ned. Og så holder vi en lille pause. Ja. Mm-hmm. Hvordan var det? Altså, man skal jo lige tænke over alle de der ting, når man gør det, ikke? Altså, ja. Når du står og siger det her, så synes jeg måske lige i starten, det er sådan lidt forvirrende, fordi man kan ikke rigtig mærke. Mm-hmm. Altså, første gang, man laver de der ting, du siger, kan man jo ikke sådan lige mærke den der spænding, og det virker lidt unaturligt, men når man har den, kan man faktisk godt mærke, at det hjælper på, hvad hedder sådan noget, progressionen. Mm. Ja. Ja, det giver vildt god mening. Ja. Prøv lige at tage to gentagelser mere. Mm. Og det er lige præcis det, man, så længe man har intentionen om, at man skal til at gøre noget med sin krop eller udfylde en opgave, så sker der allerede noget i hjernen, der begynder at aktivere det rigtigt. Mm-hmm. Okay, så vi folder igen her i hoften. Står jeg ordentligt med min ben? Ja, det er så fint. Du skal forestille, at du skal sætte dig mellem benene og i gang på dem. Spredballerne. Og så brug baglov som stempler op. Ups, bænd i ballerne, lyn. Hæle benet op mod navlen. Ja. Sådan. Og en mere. Mm-hmm. Spredballerne. Åh, langsommere. Og tramp, skru benene i gulvet, plads i skuldrene, lange arme, yes, hive langsomt ned. Mm-hmm. Sådan, og så en pause. Lille bitte pause, så har vi kun en gentagelse tilbage. Ja. Ja. Men det er sådan lidt, nu, til den sidste gentagelse, der forsøger du så at trække vejret ind gennem næsen, og så holder du vejret, mens du går ned. Okay. Og så siger du, på vej op. Ja, og hvorfor det? Jamen, prøv lige at mærke, og så kan vi tage den bagefter. Ja, prøv lige at gøre det igen. Så du trækker vejret ind. Ja. Så holder du vejret, mens du går ned. Ja. Og så siger du, okay, på vej op. Mm-hmm. Okay. Ja. Så. Så stop med næse. Ja. Lang ryg. Og lang arm. Sådan, rig benene ned og træk ned. Det er jo faktisk nemmere at holde spændingen i, i maven. Altså, det var da meget nemmere lige at mærke hele det her, bare sådan spænder op. Og det er lige præcis det, der er pointen. Det er powervejrtrækken, der aktiverer mavemusklerne i en meget høj grad. Ja. Så når man sætter den på, så bliver det faktisk lettere at få maven med på arbejde. Ja, det kan godt betale sig. Det kan det. Super godt arbejdet.